Egetræ er stærkt og modstandsdygtigt. Det har til alle tider været det foretrukne bygningsmateriale for landets befolkning her i Danmark. Derfor er det også ofte egetræ, man finder bevaret i arkæologiske sammenhænge. Her på Moesgaard Museum der opbevarer vi og analyserer vi prøver af egetræ fra udgravninger og fundsteder over hele landet. I Danmark er det nemlig overvejende egetræ, som dendrokronologien beskæftiger sig med. Her i Dendromagasinet opbevarer vi tusindvis af gamle træprøver. Det er blandt andet her, vi finder nogle af de gamle træprøver fra Kanhavekanalens bolværk på Samsø. Det er arkæologisk træ, man fandt under udgravningen i 1977. Hvis en træprøve har bark bevaret, som f.eks. nogle af prøverne fra Kanhavekanalen, så kan man præcis bestemme, hvilket årstal, som træet, som træprøven kommer fra, er blevet fældet. I nogle tilfælde kan vi endda se, om træet, som prøven kommer fra, er blevet fældet om foråret eller i vinterhalvåret. Det er denne nøjagtighed, der gør den dendrokronologiske dateringsmetode helt unik. Træer gemmer nemlig på en form for stregkode eller fingeraftryk, der afslører præcis, hvornår de har vokset. Dateringsmetoden kaldes for dendrokronologi, og den baserer sig på træernes årlige vækstlag, dem vi kalder for årringe. De skiftende årstider på vores breddegrader betyder, at træerne hvert år danner en ny årring. Og den årring den varierer i tykkelse afhængigt af, om klimaet har været godt eller dårligt for træarten. Træer af samme art, der har vokset samtidig og under de samme forhold, vil vokse ens. Og de vil altså bestå af matchende mønstre af henholdsvis brede og smalle årring. Ved at overlappe årringsmønstre fra levende træer med årringsmønstre fra gradvis ældre og ældre træ, fra f.eks. bindingsværkshuse eller arkeologiske anlæg, så kan vi opbygge referencekurver for træernes generelle årringsvækst. Ved en dendrokronologisk undersøgelse, der måler vi årringene fra den inderste til den yderste årring. Og har prøven tilstrækkeligt mange årringe, så vil den have et helt unikt mønster af brede og smalle årringe. Og det mønster vil kunne matches med referencekurverne. Træprøvens årringe fungerer altså som en slags tidslig stregkode eller fingeraftryk, der præcist henfører de enkelte årringe til specifikke kalenderår. På den måde kan dendrokronologien altså give os helt præcise dateringer af træprøver.